Jeg tror sgu, jeg er hvid. Jamen jo, jeg er sgu hvid. Men hvad er det? Vi er jo meget lille. Eller hvad sker der? Jeg fanger mig selv. Nej, nej, der er sgu hvid. Det er ikke den horn. Hvad sker der lige fra den møghorn? Ja. Der er to. Ja, kom. Ja, sådan. Nu skal vi lige tog. Thank you.
ja. Dobbelt. Kom så. Så vil jeg have noget godt med hjem. Tak. Hold da kæft. Den er lang nu. Så må vi lige op på vandet. Nu skal den herover. Sko to på igen. Så dobbelt. Ja. Ja, de er for små. De skal ud igen. Ut. Den er i hvert fald ikke lille, tror jeg. Sønt. Eller er der to på? Der var mange to. Jeg fisker med flue også. Ja, det har jeg haft et par gange. To gange i dag. Men det to her, de var lige for lidt til, de var for små. Det her er ikke for små i hvert fald. Der var også to på, tror jeg. Ja, der er sgu to på. Så for satan. Der var godt nok krig. Kom nu her. Vi skal den her samme vej her for fanden. Sådan. Ja, lige da jeg kom, der var det sådan noget, jeg tænkte, Men så gik den en halv time, så var det væk. Ja, der var det sgu igen. Jeg kunne sgu mærke dem. Det var da helt vildt. Og sidst stod vi 8 mand. Så havde det været sjovere, hvis 8 mand kunne fange. Hold kæft, den er stor, den her. Eller er der to igen? Nej. Den ser stor ud. Det er den måske ikke. Kom nu her.
Ej, okay. Holder kraftedeme bid igen. Det var vildt. Den er lige... Øj! Den så ikke særlig stor ud. Er den der, eller? Er det en horn, eller? Er der lige... Ja, nu var der hug igen. Ja. Kom nu, tag den der. Ej. Så, tag den nu. Nu er den der. Så tog den fat. Ja, jeg er sgu i tvivl om. Den måde, den hugger, så virker det ikke. Ej, det er makrel det her. Ej, den smuttede. Det er i hvert fald makrel. Det kan jeg sgu med. Så. Ja, hvor sindssygt, mand. Den vil væk. Den er langt, langt, langt væk. Kom herind nu. This way. Yes, yes. Jeg tror sgu, der er to. Men jeg er ikke sikker. Det går helt amok. Jeg kan slet ikke hive dem ind. Kom nu her, mand. Jeg tror sgu, der er to, for det føles meget mærkeligt, det her. En fin en, du. Det er fandme en flot en. Du skal bare gerne. Ups! Det er vildt. Nogle gange tror man jo, det er en havet, man har på. Med den vægt. Ja, men du kan det der super... Se, var det i et hug? Ja, kraftedme du. Jeg smed, lige hvor jeg smed det ud. Nøj! Der er sgu to på. Der er simpelthen to på. Det var da for vildt. Det er sgu tredje gang i dag. Hvad siger jeg? Med en lille en. Det må ud igen.
nej, nu skal jeg til. Ja. Pæne store. Og kraftede med fisk, ja. Det var da helt vildt. Ja, der er den sgu da igen. Det. Nu er det nærmest værd at kaste nu, hva'? Shit, man. Ja, du kommer retur helt roligt. Så var den der igen. Ja. Ja, ja. Og hvis vi er heldige, er der to. Det var måske den, der svømmede ud af to. Jeg tror bare, der er så mange, at... Ja, det er det. Den er i hvert fald vild. Hold da kæft. Rolig, rolig, rolig. Helt rolig. Okay.